betyder, at der er ikke nogen, man lukker ude. Alle kan være med. Og det er jo det rigtig smarte ved, her, ved kirken herinde, at der må alle være med. Det er ikke sådan, at man skal være på en særlig måde, for at man må have lov til at være. Kan I se det billede, vi har i midten på altertavlen? Jeg står væk, så kan I godt være, at I kan se det måske. Nu er lyset lidt for det. Kan I godt se, ikke også? Der sidder nogen omkring et bord også, ikke? Ja, det er Jesus, der sidder i midten. Ved I godt det? Hvad er de nemlig rigtigt, han har lagt for? Det er noget underligt noget, var han er. Jeg tror, han har lidt længere ord, du har måske. Ja, men det brugte han altså dengang. Og det var en ganske særlig aften for Jesus, for det var faktisk den sidste aften. Han var sammen med sine venner, dem vi også kalder for disciple. Og han vidste, at han skulle korsfæstes, det er derfor, vi har lavet et kors dernede. Den næste dag, og så ville han gerne give sine venner noget, der var hans. Noget, som de kunne huske ham på, når han var væk. I ved, samtidig så har I måske også været med til at holde afskedsfest for nogen, der skulle rejse rigtig langt væk. Har I været med til det? Ja, det kan man godt opleve. Så bliver man lidt ked af det, ikke også? Og så tænker man ved sig selv, jeg vil give dem, der skal rejse væk, noget, så de kan huske mig, når de er væk. Så man ikke glemmer hinanden. Ikke også? Så kan man måske give en lille gave, man har sparet sammen til rigtig meget. Eller måske en tegning, en rigtig fin tegning. Ja, og det betyder nemlig også rigtig meget for den, som skal rejse. At han eller hun har fået noget med derhjemmefra. Og så lavede Jesus det også. Men han gav så ikke nogen tegning eller noget i den retning. Men han gav så brød og vin, eller brød og saftevand. Og det er det, vi også skal gøre nu. Fordi så husker vi på Jesus, på det han gjorde for folk, for mennesker her på jorden. At han helbredte nogen, der var syge, og gav folk en ny start, så de kunne komme videre og have mod på livet. Var det ikke en god idé? Ja, det var ikke helt dumt. Nej, det var han heller ikke, så du se, tror jeg nok ikke. Så nu skal jeg lige vise jer, hvordan de ser ud, de her brød. Fordi det var det, jeg sagde til jer, vi er lidt dårlige her i kirken, så vi laver ikke sådan nogle store flotte brød, som vi så ud før. Det er set så. Ja, de ligner tykkegummi, det er rigtig, men det er ikke tykkegummi, det kan jeg godt love dig. Men ved du hvad? Hvis du putter det op i ganen her, du ved, øverst op i munden, så virker det som tykkegummi. Så det skal man ikke gøre, man skal lade det ligge ned på tungen. Kan du huske det om lidt nu? Ja. Det kan du godt, ikke også? Men altså, det er jo ikke sprogfarligt, fordi man kan bare tygge på den, hvis man ikke synes, den smager super godt. Men den smager ingenting af. Overhovedet ikke. Det gør den faktisk ikke. Ja. Ja. Vi kalder det alterbrød, sådan nogle små bitte nogen. Kan I se, hvad det er for en tegning, der er på? Ja. Er der nogen, der hænger på det kors? Ja. Ja, hvad med det? Jesus. Ja, det er rigtigt. Det er det. Ja, det er lidt bare, at vi spiser ham, eller et billede af ham, ikke også? Men det betyder jo heller ikke, at vi